Saks med fremløb. Øvelsen starter med en mellembold ind mod midten, som jeg bare skubber tilbage til oplæggeren. Herfra laver jeg min forspænding, drejer 180 grader om venstre ben og får sat af godt op i bolden. Det er vigtigt, når jeg lander, at jeg lander med venstre ben bag ved kroppen, og venstre ben lander lige en lille smule før højre, så jeg helt naturligt kan komme fremad efter slaget. Jeg slår et smash, og derfor er det vigtigt, at vi får albuen op i skulderhøjde, og at vi får slået bolden så langt op over hovedet som muligt, og en lille smule fremme foran kroppen. Oplæggeren starter med en blød bold ind mod midten. Spilleren returnerer den, og på samme bold løftes ned til omkring dubbeltservelinjen, hvorefter at spilleren smasher. Herefter tager vi en ny bold, og øvelsen starter forfra.